Altså, der er jo nogen, der siger, at Nordskov, det ligger i udkanten. Jeg siger, så er de jo bare ikke fattet, at jorden den er rund. Kan vi tro vores ører og øjne? Er det rigtigt, det der sker? Hørte nogen vores råb, der endte i et skrig, et rungende håb? Vi har ventet alt for længe, det var ventetiden værd. Vi skal ikke vente mere, for Nordskov sæson 2 er endelig her. Og så sætter vi os ned, følger mig spændte med i Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Hvad mon der sker, hvordan mon den bliver, udover rigtig god. Og så sætter vi os ned, følger mig spændte med i Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Hvad mon der sker, hvordan mon den bliver, udover rigtig god. Mens Dunja, hun har manuskriptet, som vi takker meget for, så bliver alt gjort klart igen, og sådan skal det være, vi fik sejren hjem. Vi er mange mennesker på Facebook, der har støttet denne kamp. Nogen hørte vores råb, der endte i et skrig, et rungende håb. Og så sætter vi os ned, følger meget spændte med i Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Hvad mon der sker, hvordan mon den bliver, udover rigtig god. Tak til Katrine Formel, tak fordi du hørte os om Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Vi plager ikke mere, jo det skulle lige være om Nordskov sæson 3. Men hvad med Brammer, men hvad med Brammer, men hvad med Brammer, men hvad med Brammer? Er det løgn? Er det sandt? Var det nålen han fandt? Den havde vist nok gemt sig i en hesterøv. Er det løgn? Er det sandt? Var det nålen han fandt? Den havde godt nok skjult sig i en hestemås. Og så sætter vi os ned, følger meget spændte med i Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Hvad mon der sker, hvordan mon den bliver, udover rigtig god. Og så sætter vi os ned, følger meget spændte med i Nordskov sæson 2, Nordskov sæson 2. Hvad mon der sker, hvordan mon den bliver, udover rigtig god. Nordskov.